der er noget, der er endnu mere særligt ved dig. Noget, som jeg kan se, når jeg kigger rigtig godt efter. Når jeg kigger ind i dit hjerte, så kan jeg se, hvor sød og fantastisk dejlig du er. Og jeg kan se, at du også er en rigtig god ven. Derfor er jeg så glad for, at du er min ven.